Ej, Niels. Hvor længe har du stået der? Hej, mor. Hej. Hej. Henrik, Næs er kommet. Det er sgu da også. Den gamle skider, han trækker stadig her. Kæft, det ser godt ud. Nej. Osvald? Fint sliftøj. Du har lagt det på maven. Osvald! Ah, Niels. Velkommen. Åh, godt at se dig. Hey! Wow! Det er ovnen. Henrik, hvor er grydelapperne? Kom nu. Hvor er det dejligt at se dig, Niels. I lige måde. I har det godt. I har det godt. Ja, mor, vi har det godt. Jeg ville jo gerne have haft, at Julie var med i år, men... Ja, det har vi tænkt. Jo, det er rigtigt, ja. Det var så... Skal jeg tage din taske? Nej, det behøver du ikke. Jamen, vi ses bare derinde, ikke? Jeg har lagt håndklædet frem, og Maja Seben er der også, ikke? Og ser du altså godt ud, skat. Tak. I lige måde. Hej. Hej, Eva. En lang tur? Nej, det er som det plejer. Mm. Skal du se en ting? Nej, for det er lige meget. Siger, hvad laver du der? Jo, men hun skulle bare, for de havde ikke flere økologiske, så hun var nødt til at købe ind til deres eget. Nej. Nej, de ikke havde nogen til at rette. De havde simpelthen solgt dem alle sammen. Der blev det utroligt. Ja. Jeg er nødt til det. Og sige et par ord. Og en skål. Når mine 3 succesfulde børn er samlet. Se, vi er glade og stolte, når vi alle er samlet under det harmoniske tag. Så og vi finder den næste åbne bar, og efter et par sving om ned på dansegulvet til hendes yndlingssang. Jeg kigger rundt, jeg kan ikke finde hende. Hun er væk. Ja. Så ser jeg op i et barn. Så står hun sammen med Niels. Med Niels? Ja. Med det der hår. Og jeg fatter det ikke, Niels. Men du kunne hive så mange kvinder med hjem. Undskyld mig. Jo, selvfølgelig gør det. Men er du glad, skat? Ja, meget. Okay. Jeg har lavet en aftale med lægen efter weekenden. Når kommer du hjem? Hallo? I beholderne? Ja. Mm. Selvfølgelig beholderne. Det er et lille menneske. Det er dejligt. Tillykke. Så jeg... Hvad? Ja, jeg... Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad skal jeg sige? Bare hjælp. Ja, du kunne jo sige, at du griber mig, hvis jeg falder, ikke? Det kan jo godt være, at jeg falder. Mm. Hvad? To har gang, ja. Mm. Vi skal bare fortsætte med at holde jul og knæppe, mens Julie og baby ligger inde ved siden af, eller hvad? Hvad? Jeg ved godt, det måske ikke er det bedste tidspunkt at sige det her på, men det jeg har tænkt på at rejse udenlands næste år. Bare prøve noget nyt. Ej, fedt. Ja, der er rigtig mange, der gør det. Rejser væk i julen. Ja, jeg rejser med. Ja, altså, I kan få en sydlandsk termokant til samlingen. Ja. Du mener det ikke, vel? Jeg mener det ikke. Nej. Slap nu af, bror. Ja, ja. exploration.